Ja. Så er vi så på hospitalet, hvor David Beckham er i gang med at føde. Ja. Og I kan se, han er sygeplejersken her. Benny Brønsfeldt. Det er mig. Ja. Jeg skal lige have en solbriller. Han er TV. Det er første gang i hele mit liv. Prøv lige. Er han ikke i gang med at føde? Ja. Ja. Så skal jeg så høre. Han er i røven. Han har kæmpe bjørnefoster i røven, mand. Men David Beckham. Ja, vi spørger lige David Beckham. David Beckham, er det hårdt? Hvordan vil du føde ud af røvhullet? Jeg har været på senere, så har jeg fået så meget mælk, og så hjælper det ham stabilt. Og så åbner han så 10 cm længere. Ja, men nu kommer vejerne, hvis det er nu til sådan. Men hvad for så nu kommer vandet. Men hvordan kan de blive gravid på 2 dage? Det var fordi at når det er bjørne, så går det meget hurtigere. Så var det bjørne? Ja. Han er ved at få en bjørnefoster ud af røven, ikke? Men Flere krasser. Ja. Kommer det ikke snart? Jo, jeg kan mærke den solbriller. Den har solbriller på. Er det hårdt? Så, der kom hovedet. Den har solbriller på. Der kommer armene. Så, flere krasser. Nu. Er det ikke bare en sød lille bjørneunge? Bjørnefoster. Hvem er moren? Hvem er den heldige mor? Det er en kvinde. Okay. Ikke noget med det. Hey. Du stopper lige Han er sgu da pædofil. Stop det. Alle sammen, I ved, David Beckham er et svin. Han er pædofil, mand. Han er pædofil, og han er blevet gravid. Fandme ulækkert, han har født et bjørnefoster. Nu stopper du, mand.